Hej. Lasse, han har spurgt mig om, hvad pokker jeg gør for at holde mig selv i nogenlunde form her, fordi jeg er jo iværksætter og har hammerne travlt, og jeg er faktisk i okay form. Det er ikke fordi, jeg kan løbe en maraton eller noget, men de sidste 10 år har jeg vel trænet kvarter 20 minutter og halv time hver dag, og nu skal du høre, hvordan jeg har gjort. Se, noget af det første, jeg gør, det er at prøve at spise lidt sundt. Det betyder bestemt ikke, at jeg ikke drikker nogen bajer og hygger mig gevaldigt, men når jeg har muligheden, så for eksempel i stedet for at snakke, så blander jeg tingene lidt. Prøv at se, i dag drikker jeg en Cola Light, det er faktisk meget sjældent. Det er noget værre skidt. Det er ikke andet end opvaskevand med kemikalier og gift i, men en gang om ugen er det vel okay. Så er der sådan nogle tørre frugt her, noget økologisk ananasringe her. Det tager jeg til sådan en mellemmåltid, det vil sige, at jeg starter om morgenen, så æder jeg lidt ymer eller et par kogte æg, putter lidt frugt i måske eller noget andet, og så til sådan en mellemmåltid, så tager jeg lidt ananas eller tørret mango eller et par mandler eller nogle andre små ting, så jeg ikke sidder og spiser slik, ikke for meget i hvert fald. Frokost, så prøver jeg at æde noget kød og nogle grøntsager, hvis jeg kan det, et lille smule rugbrød og med lidt pålæg på osv. Og til aften der, så prøver jeg at spise noget grøntsager, noget kød og så videre. Og så i weekenden, der fylder jeg mig med rødvin og øl og gin og alskens ballade. Så det er den måde, jeg gør. Og det gør, at jeg holder nogenlunde fornuftig vægt. Det er ikke fordi, altså 80% af det, jeg vejer, okay, det er jo kosten. Så jeg vejer ikke 70 kilo, men jeg vejer heller ikke 100. Så jeg er faktisk meget godt tilfreds. Med hensyn til at træne, så er der altid det der, man kan altid bilde sig selv ind, at det har man ikke tid til. Og det der med at gå i fitnesscenter, det ved jeg ikke får gjort. Det tager en time, en halv time til en time at komme derhen og klæde om og alt det. Så er det en times træning, og så måske en halv time omklædning og bad og sådan noget igen. Jeg får det ikke gjort, det kan lige skrive time med det samme. Så det jeg gør, det er, at jeg laver en regel, hvor jeg hver morgen, der skal jeg gøre et eller andet. Jeg må selv bestemme hvad. Jeg kan gå en halv times tid, hvis jeg vil det. Jeg kan tage en løbetur på kvarter. Jeg kan tage min cykel og køre en tur. Jeg kan lave noget armbøjning eller mavebøjning osv. Det er op til mig, hvad jeg vil lave, men jeg skal lave noget hver morgen. Og det fungerer faktisk rigtig godt for mig. Prøv at forestille dig selv, at jeg skulle sidde og overbevise dig selv om, at du ikke har tid til at træne i 10 minutter. Du ikke kan gå en tur på 20 minutter for eksempel, eller du ikke kan løbe en tur på 10 minutter. Og med hensyn til løb, det er faktisk det, jeg plejer at gøre. Nu har jeg lige haft et rygproblem, så jeg begyndte at lave noget gymnastik af forskellige art i stedet. Noget, der hedder parfaj-træning, som er rigtig godt, hvis man har dårlig ryg. Så hver dag så forsøger jeg at lave en eller anden aktivitet, undtagen i weekend, gider så, ikke? Så laver jeg en eller anden form for aktivitet, der ikke tager for lang tid. Det gør jeg ikke, at jeg kan løbe en maraton, det gør jeg ikke, at jeg har sixpack eller noget som helst andet, men det er jeg også pisselig glad med. Det betyder, at jeg kan løbe op ad trapperne uden at blive forpustet. Det betyder, at jeg ikke forventer at dø af hjerteslag, bare sådan lige. Det betyder, at jeg stadigvæk kan løbe rundt med mine børn og have det sjovt og køre mountainbike i skoven med dem og lave en masse sjove ting. Og ikke mindst, ikke, så gør det, at det holder mig, at jeg holder rigtig godt humør. Jeg går og hygger mig helt gevaldigt med Minu, som du kan se her. Det er et værksætterdebatforum, som jeg sidder og arbejder med hver dag. Så det kræver en masse energi at holde skruen i vandet og holde optimismen og modet deroppe, når det er hårdt. Og det fede ved at træne, det er, at det udløser en masse endorfiner, og det vil sige, at det er kroppens lykkepiller simpelthen. Så det gør jeg en af grunde til, at jeg næsten altid går som øvrigt. Det er fordi, at jeg er sgu i god træning. Og det er også vigtigt, når jeg holder foredrag og skal stå halvanden time på en scene foran 500 mennesker og sprælle rundt, ikke? Jeg ikke står der og piske svede. Så lad være med at droppe alt det der fitnesslort. Lad være med at lave nogle kæmpe ambitiøse mål. Vælg et eller andet, som du kan overskue i dit liv. Noget, som ikke er for besværligt, hvor du ikke udelukker alt god mad, hvor du ikke tvinger dig selv til at gå i fitnesscenter flere timer om dagen eller om ugen, så du får skader og på den måde får en dårlig undskyldning for at holde op. Tag det lange, seje skridt. Lad være med at sætte dig for at lave et vægttab på 20 kilo på et halvt år, den slags. Tag det lange, seje træk og bliv ved, og der er en dag, du springer over, så tag en dyb indånding, og så kom op på hesten i næste dag, eller hvad med ærger dig for meget. Så det lange, seje træk, du har hele livet foran dig, du har ikke en skid, du skal nå, så klar på hesten, nyd livet, ha' det sjovt, men tænk dig om, ha' det godt du, hej.